Jeg ved godt, normalt plejer man at sige sådan, de to første rækker, det er de fedeste at sidde på. Ikke til mit show, det kan jeg lige så godt sige. Jeg har spist kiks, inden jeg kom herind, og jeg har altså tæppebumpet de mennesker heroppe foran med madrester. Det, fordi uanset hvor godt man børster, så finder man altid noget, man ikke havde regnet med. Et eller andet, man ikke havde forventet. Her den anden dag, jeg pryler løs, kraftedeme med høvler rundt. Så lige pludselig siger jeg, hvad fanden er det? Det er sgu da et landgangsbrød. Sådan et har jeg ikke fået siden 79. Hvor vanden kom det fra? Det var vanvittigt. Jeg skal måske lige af hensyn til de aller yngste her i aften forklare, hvad landgangsbrød er. Vi kan prøve at tage et kig på dem her. Det er en cirka 40 cm lang køkkenmødding. Som man propfodrede børn med i 70'erne. Det her er en dødsrute gennem madpyramiden. Der er jo bakteriekombinationer, som man ikke ser andre steder. Det skulle da lige være i håret på Anders Lund Madsen, men ellers ikke. Det er landgangsbrød, der har gjort alle os, der voksede op i 70'erne, til nogle utrolig omstillingsparate og risikovillige mennesker den dag i dag. Vi er opdraget med, at det hele tiden bliver værre og værre og værre, men det skal nok blive godt igen. Der er intet, der ryster os. Sådan noget som finanskrisen, vi skulle da ligeglade. Fordi vi ved, at vi skal da egentlig bare hen over det stykke med italiensk salat. Forbi rejerne med mayonnaise hen over osten. For ude i fremtiden, der venter pålægschokoladen. Det skal nok blive godt igen.